Hej og velkommen til en ny video. Jeg er lige blevet YouTuber, og min YouTube-kanal hedder Tobias10. Jeg vil gerne vise jer om nogle spil, fordi hvis I kan skrive en kommentar, så kan det være, at jeg kommer og kigger på dem, og så kan jeg spille spillene. Men først så viser jeg dem. Jeg har Lego Marvel, hvis I gerne vil spille det. Eller Skylanders Imaginators og Minecraft. Jeg ved, der er mange jer derude, der elsker Minecraft. Disney Infinity 2.0. Det må jeg skrive om. Disney Infinity 3.0. Det må jeg også. Lego Magic. Det kan jeg desværre ikke skrive om, fordi der er for hele tiden, når jeg begynder på det. Jamen, ja. Er I klar til at skrive derude?